Jeg har vundet over 3.700 Battle Royales. Og det er ikke kun fordi jeg er god til at skyde, men mest af alt fordi jeg tænker strategisk. Og i denne video vil jeg lære dig det. Lad os kigge på det. I denne video her, der skal vi snakke lidt om vinderstrategier. Først og fremmest, når man gerne vil vinde spil, så det jeg ofte gør, det er, at jeg vælger at lande lidt afside fra der, hvor der ikke lander så mange. Det vigtigste, det er at adskille de tre forskellige faser, der er i spillet. I Fortnite, der er der early game, mid game og et late game. Og når man lander her i starten, jamen det er der, man skal fokusere på at få sine ressourcer. Mens den første cirkel, den bevæger sig rundt, så er vi i det, der kaldes early game i Fortnite. Det er her, du skal samle de materialer. Du skal finde de våben, som du gerne vil have med videre til midgamet. Fordi i midgamet, det er mere fight-fokuseret. Der kommer man til at kæmpe mere, og man kommer faktisk ikke til at høste meget materiale. Nu er vi på vej ind i midgamet. Her der gælder det om at komme ind i zonen, og så komme hurtigt videre. Jeg spotter en anden spiller, der står her på den her bakke her. Og vi ender egentlig lidt med, og jeg bliver ramt. Og han headshotter mig simpelthen med en semi-autosniper. Så jeg har kun 5 liv tilbage. Min strategi her er, at jeg skal bare ud af den her kamp. Derfor vælger jeg at launchpad væk. Og jeg ved, jeg har campfire og 2 store shields. Så jeg skal ind og heal. Og jeg sætter mig taktisk sted her, hvor han ikke bare ligesom kan komme ind. Nu vælger jeg simpelthen at gå op og så lige udfordre ham her. Jeg har altså fundet ud af, at han er faktisk hoppet ned. Han kommer op her. Jeg rammer ham 76 med en heavy shotgun. Prøver lige at finde en edit her. Får ham her med et follow-up med min shotgun. Det her det var et godt eksempel på, hvordan midgame kan være. Lige nu der er vi bare ind i den anden cirkel, der er her. Det er stadigvæk midgame, vi sidder i her. Jeg spotter simpelthen fjenden her og tager ham igennem hullet taget. Det er stadigvæk midgamet, fordi at late-gamet det er først, når cirklerne begynder at være virkelig tæt. Så hvis I, her der bruger vi den her grappler her, som er til at tage high grounden fra vores fjende her. Vi prøver at finde et par skud her. Vores fjende er rigtig low nu. Og her prøver vi at trap ham. Desværre bliver jeg ice-trappet, og han undgår det. Men vi får ham her med et follow-up. Her der sætter jeg en væg, så er det mit loot, det glider ned. Nu sidder vi og afventer, hvor cirklen den kommer hen. Vi bevæger os lige stille hen i endgamet. Her der spotter vi, at der er et stykke ind til zonen. Vi bliver nødt til at krydse den her flod her. Så bygger vi simpelthen bare op for at bruge vores glider til at komme ind i zonen. Her der har jeg en idé om, at jeg vil stjæle den high ground, der er oppe på toppen af bjerget. Der er en lille turtle, der ligger deroppe. Så vi flyver herop, lander på ham og stjæler high grounden fra ham. Nemt. Et par enkelte bygninger, og så har vi high ground. Modstanderen har allerede givet op med at tage high ground tilbage her. Nu har vi et rigtig god position i zonen, og jamen, bruger den til at sidde og lede efter nogle easy targets. Her der hører vi simpelthen, at vi bliver skudt ned af nogle raketter. Jeg sad og var fokuseret på at skyde med min sniper, og jeg fuldstændig glemte at kigge, hvad der skete bag mig. Jeg bruger her min heavy sniper til at komme ind i hans boks. Heavy sniper den har den fordel, at den kan tage en hel væg ud, uanset hvor stærk den er. Så den tager den ud med et skud, så man kan bruge den i nærkamp til at komme ind i modstanderens boks. Jeg ved, der er en spiller herovre nordøst, som sidder på en high ground lige nu, som jeg er nødt til at gøre et eller andet ved. Så her der tager jeg simpelthen lige et sats. Jeg bygger lige op og prøver at lede efter et sniperskud her. Får ham ramt og elimineret. Og nu er der kun 3 spillere tilbage, så vi skal faktisk kun skyde 2 for at vinde nu. Og zonen den er til min fordel. Den næste zone nu, den bevæger sig hen imod mig. Og jeg har 2 spillere syd for mig. Det vil sige, at de skal løbe igennem mig og giver mig rigtig mange muligheder for at skyde frø. Vi rammer den her spiller her med en sniper, så han er kun 1 skud fra at dø. Og får ham afsluttet her med vores assault rifle. Her der prøver jeg at gå i byggekamp mod ham. Jeg får et rigtig godt shotgun-skud ind på ham her. Han var bange for, at han eksploderede sig selv, så han gemte sin quad launcher væk. Han mangler 1 skud nu, og det får vi her. Det her spiller, det gik jo godt. Vi fik vores win, og vores strategi virkede. Det var alt for denne video. Jeg håber, du har lært nogle fede strategier. Og jeg håber mest af alt, at du har lært, hvordan du skal spille dit early game, mid game og late game. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i en top 10. Tak for nu.